Vi har om eksperiment 2, hvor det handler om et tankelæsertræk, og hvor den beder os om at tænke på et tal, som vi har kaldt x, og så beder de os om at lægge 5 til og gange det med 2. Derefter skal vi trække 4 fra og dividere det med, eller dele det med 2, og så trække det vilkårlige tal fra, og så vil det blive 3. Det viser vi ved at gange parentesen ud, så får vi 2x plus 10, og stadigvæk minus 4, og delt med 2. Og der skal vi så stadigvæk trække vores vilkårlige tal fra. Når vi så regner den her ud, så får vi x plus 3 minus x, og det vil jo så blive 3. Så vil vi gerne vise eksperiment. Eller nej, eksempel. Ja, og her har vi så et eksempel på, at vi kan løse ligningen ved at putte et vilkårligt tal ind. Og der, i det tilfælde her, der har vi så puttet 10 ind i stedet for x. Som I kan se, så i parentes står der 10 plus 5. Og her har vi så sat det i parentes og smidt 2 ud for parentesen ved at fordoble selve det, vi har inde i parentesen. Og det ganger vi så ind, og der får vi så, som I kan se her, 20. Og det er 20 plus 10. 2 gange 10 giver 20. 2 gange 5 giver 10. 20 plus 10. Og minus 4. Og det giver så, som I kan se, 26. Og for at halvere de 26, så har vi divideret det med 2. Som så giver 13. Og så skal vi trække 10 fra. Der har vi så gjort her. Og det vil så give 3. Og det giver så 3. Og i det tilfælde har vi så puttet 10 ind. Men det er lige meget hvilken tal vi putter ind i stedet for x, så vil det altid give 3.